Hej, så er jeg kommet til Hawaii her i min verdensrejse sammen med familien, hvor vi interviewer danske iværksættere rundt omkring i verden. Noget af det, vi skal her torsdag for eksempel, det er at snakke med en spændende mand, som har lavet designcenter her i Waikiki. Så skal vi nok snakke med Lars Bastholm, som er reklamechef for et stort amerikansk reklamebureau. Jeg fandt ud af ham på ferie på Hawaii. Han plejer at arbejde ude af New York, så jeg tænkte, det var måske meget sjovt at snakke med ham, selvom han så vidt jeg ved ikke er iværksætter. Men ting, jeg så, som jeg synes er fantastisk, det er Victoria's Secret. Victoria's Secret, det er en undertøjsforretning, og det er jo selvfølgelig sådan en, man frekventerer, når man vil give sin kone lidt lækkert, og samtidig give sig selv en lille gave. Så der var jeg inde i her i... For på dagens side, der købte julegave til en, og der fik jeg en super, super smart ting, som jeg synes, du skal tage et kig på. Se, jeg ved ikke, om det er lovligt i Danmark, men med de nye regler med rabatkupon og så videre, tror jeg faktisk, det er. Men det må du selv tjekke med din advokat. Det kan jeg ikke stå inden for, jeg har ingen anelse om det faktisk. Men mit gæt er, at det vil være lovligt. Det, man får, når man køber over et vist beløb, det er et lille skrabekort. Og skrabekortet er altså sådan, så... Når du bruger skrabekort, det kan du så først efter en periode på 2 eller 4 uger eller et eller andet den stil. Så du kan ikke bare gå ind og købe noget, og så tage det, og så gå ind igen med det samme. Du skal lige gå et par uger eller sådan noget. Det, der er interessant, det er, at du ikke ved, hvad der er bag skrabekortet. Og hvis du skraber det, så er det værdiløst. Så du ved ikke, om det er $10, $20, $50 eller $100 rabat. Sidst min kone, hun brugte et af dem, så fik hun altså $20 rabat. Det vil sige, man har sådan en rabatkupon, man ikke aner, hvad er, og det brænder selvfølgelig i lommen. Tænk, hvis det er $100, så er det eddermame surt eller hvad. Så min kone, hun er altså simpelthen, hun er helt afhængig af at gå ned i Victoria's Secret og købe undertøj, hvad jeg ikke har noget imod, og så se, hvad der er bag det der skrabekort. Så prøv at se, kan jeg vide, at man ikke kunne bruge det i webshops og almindelige shops og så videre i Danmark? Tjek ud i lovgivningen selv. Det kunne være spændende med en debat her om, hvorvidt jeg mener, det er lovligt eller ej. Men tænk lige på det, som hun sagde til mig her. Jamen, det er jo åndssvagt ikke at bruge det. Og det kan man så debattere jo selvfølgelig et eller andet sted. Men som consumer, så, eller som købmand, må jeg sige, at så er det jo noget, jeg rigtig godt kan lide at høre. Kan du have det rigtig godt, og håber, du har nydt julen, og ser frem til et brag af en nytårsfest her en af dagene. Hej!